Hvis du søger en toværelseslejlighed, så synes jeg, at du skal kigge med her. Vi er på Margrethehavnsvej nummer 62. Vi er på 7. sal, og der er selvfølgelig elevator. Kom med indenfor. Skøn stor stue, hvor der er åbent til køkkenet. Og så har vi et rigtig dejligt, stort, lyst soveværelse. Vi har et stort badeværelse. Der er vaskemaskine, tørretumbler, vedhæng, toilet, rosenisse. Og så har vi den spektakulære, meget, meget lækre, store altanen. Og prøv lige at se den udsigt. Tæt på Holmen, 2,9 km til centrum. Vi siger tak for nu.